For os KB er det en særlig dag, og derfor er det mig en stor glæde i dag at bede en rigtig KB'er. En KB'er, som har givet meget til os andre. En KB'er, som har lavet nogle fuldstændig ekstraordinære præstationer. Og derfor vil jeg godt bede William Kvist om at komme herover til mig. William, årets æresgallerist, en fornem titel til dig her i KB-sammenhæng. Kort sagt, hvad betyder det for dig? Det er klart, det er meget, meget stolt af. Det er måske lidt ung alder, som jeg også sagde, at jeg troede, jeg skulle være på alder med Niels Christian Holmstrøm for ligesom at få sådan en pris. Men klart, for mig har KB, siden jeg var 7 år gammel, betydet rigtig, rigtig meget. Nu kan det godt være, at vi træner over på den anden side, men det er de samme baner, jeg går på, det samme anlæg osv. Og det, derfor er det vigtigt for mig også at være en del af KB's historie og kultur. Der var også en mikrofutleder, der sagde, okay, lad os prøve ham den lille fra Jylland. Der manglede en mand. Der manglede en mand? Okay. Det giver jo forklaringen. Men sådan er det. Man skal kende sin besøgstid. Man skal være klar, når muligheden er der. Og det har du altid været. Og det er et ærefuldt værv, det her, kan man sige. Kommer det bag på dig? Du får den i så tidlig alder? Altså igen, jeg havde ikke lige gået og tænkt på, at det er den, jeg skulle vinde. Nu har vi vundet så meget andet, men det, der klart, det er jeg da meget stolt af. Helt sikkert, og det er jo sejligt i dag også at kunne se en masse ansigter, som jeg har set de sidste, ikke, men i hvert fald fra mænd, jeg var 7 til 20 år gammel, ikke, og som har om noget gået og lavet et stykke arbejde, så jeg kunne præstere og gøre de ting og udvikle mig, som jeg nu har gjort. Men også det, jeg taler om, det er de værdier i hvert fald i forhold til, at KB har givet en masse muligheder for at udvikle sig individuelt, men også specielt det med at være fokus på, hvad kan du bidrage til holdet med. Og det synes jeg også kan relatere sig i dag som i forhold til det, vi skal bruge i samfundet, at vi skal have den her sammenhængskraft med at sige, at vi har alle sammen plads, vi skal alle sammen finde den på holdet, og hvordan kan vi så gøre det bedst muligt. Det synes jeg, at det er vigtigt med, at vi har sådan nogle gode klubber, som for eksempel KB. Og det, der er lidt fantastisk, det er jo, at det er det samme baner, jeg træner på derude nu her med FCK, som da jeg var 7-8 år gammel. Og det er lidt sjovt, at jeg nogle gange kan mærke de ting omkring at være 8 år igen, når jeg løber derude på banen. Så mærker jeg godt nok lige baglåret, så er jeg 33 igen, ikke? Men det anlæg har gemmer på så mange minder for mig. Hvad betyder det for dig at bære de her værdier videre? Jamen, alfa og omega. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at det med at bidrage og det med at prøve at gøre sit bedste, synes jeg er nogle grundlæggende værdier, som jeg prøver at påvirke mine børn med, og som også jeg håber at påvirke nogle af de unge spillere i FCK, og jeg selv efterlever osv. Så det vil jeg meget gerne stå på mål for, og nu hænger jeg så på mål for det. William, for mig har det altid været en fornøjelse at følge dig, lige fra dengang du startede med de lange indkast, før de var opfundet. Det er en fantastisk karriere. Du har altid været KB, en god mand, god repræsentant i dansk fodbold, og vi er stolte af, at du er i vores klub, og nu får du lov at se, om det passer. Du er barberet i dagens anledning, har du en gang? Ja, det er klippet. Velkommen.